Jamen, hjertelig velkommen her på Rådhuspladsen i København, starten af Danmarksturen. Vi har fået Frank Jensen til at komme og holde en lille starttale her på vores tur, og ordet er dit, Frank. Tak for det. Jeg er rigtig glad for at se så mange morgenfriske mennesker her på Rådhuspladsen til at være med til at skyde Danmarksturen i gang. Jeg, specielt med min gamle baggrund som Danmarks første IT-minister, så er det rart at stå her og få lov at skyde turen i gang her for tredje gang. Fordi vi startede der tilbage i 1994 for at skulle lave en strategi for Danmark som en intelligent bruger af informationsteknologi. Det var på baggrund af Dybkjær Christensen-rapporten Infosamfundet 2000. Jeg tror, at der er nogen af jer, der kan huske den rapport måske. Jeg har det selv sådan i gang, men så vender jeg tilbage til det, fordi det er jo ikke alle visioner fra den gang, vi har foldet helt ud endnu. Jeg tænker på digital tinglysning og den slags. Men jeg synes, der er sket rigtig, rigtig meget, og ikke mindst i forholdet mellem virksomheder indbyrdes, det man også på uddannelse kalder business to business. Jeg har selv i en årrække, inden jeg vendte tilbage til politik, været ude i en række små og mellemstore danske virksomheder, og også IT-virksomheder, og det har været kolossalt berigende at opleve, hvordan man her får sat strøm til sine administrative procedurer, og på den måde får frigjort menneskelige ressourcer til det kreative, det innovative, og til det, som jo det hele drejer sig om, at have tæt kontakt med sine kunder og være ude blandt sine kunder, og derigennem sørge for, at man får lavet de rigtige innovationer på baggrund af tæt kontakt med brugerne og med kunderne. Jeg har også selv jo oplevet, hvordan vi i det offentlige spiller sammen med virksomheden, hvordan vi prøver i det offentlige også at gå i front og trække nye tjenester op over kritisk masse. Der har vi heldigvis det forhold også, at virksomheder i Danmark er gode til at gøre det indbyrdes. Jeg tænker på hele den finansielle sektor har været rigtig dygtig til at skabe store fremskridt i virksomhedernes brug af IT. Når man tænker tilbage på, hvor meget tid vi førhen brugt, både som privatpersoner, men i høj grad ude i virksomhederne på at være i vores bank og lave bankforretninger og lave transaktioner, hvor smidigt og enkelt det foregår i dag. Også i forhold til de virksomheder, som har valgt at gå over til digital fakturering, hvor mange ressourcer man her kan frigøre i sine administrative del af virksomheden, og igen få dem flyttet derover, hvor man skaber værdi, skaber væksten. Vi ved godt, at vi her i København, og som min rolle som overborgmester, jeg ved godt her i København, at vi har brug for at skabe større vækst. Vi er ikke tilfredse med det grundlag, vi har i dag i København. Vi mener ikke, at vi får udnyttet det potentiale, som Danmarks hovedstad har, i det, at vi jo har en volumen og en størrelse og mange virksomheder, rigtig mange forsknings- og udviklingsvirksomheder, store forskningsinstitutioner, offentlige forskningsinstitutioner, vores universiteter her i hovedstadsområdet. Det potentiale vil vi gerne have brugt langt mere effektivt. Vi har en vækst på 2% i hovedstaden, hvorimod Stockholm har en vækst på 4,5%. Hvorfor skulle vi ikke have den ambition, at vi kan måle os, også når det drejer sig om at skabe vækst med den svenske hovedstad? Det er noget af det, vi inde på Rådhuset sætter fokus på. Vi ved forudsætningen for det er at skabe partnerskaber med det private erhvervsliv. Og jeg er glad for, at IBIS også ser for sig, at nu man for tredje gang skal ud og rådgive de små og mellemstore virksomheder, så de kan træffe de rigtige valg. Og de rigtige valg er jo det valg, som den enkelte virksomhed træffer ud fra deres behov. Og derfor afdækket ens behov, når det drejer sig om IT-investeringer, det er forudsætningen for at træffe de rigtige valg og dermed få glæde af sine investeringer. Hvor mange af os har siddet også og været frustreret over, når det ikke virker, når IT ikke virker. Og derfor er det vigtigt, at vi har IBIS, og vi har centre til at sikre, at virksomheden får den rette rådgivning. Med de ord vil jeg ønske jer en rigtig god Danmarks turné. Håber, I kommer ud og får fat i rigtig mange små og mellemstore virksomheder, og I derigennem er med til at ruste Danmark til, at vi kommer i gang med væksten. Så skal jeg lade den finansielle krise være ufortalt, men vi ved godt, at vi kommer igennem, og vi skal også skabe grundlaget for ny vækst, og der er IT en forudsætning for, at vi også kan erobre nye markeder. Med de ord vil jeg ønske en rigtig god tur, og så vil jeg tage saksen, den forgyldte saks, og så vil jeg vende mig om, og så vil jeg med de ord ønske en rigtig god tur og erklære IBIS Tur 2010 for åben.